Så er det, hvor jeg stod. Det er der ikke nogen, der ved her omkring. Jeg hedder Maiken Nielsen. Jeg er 25 år gammel. Jeg arbejder i Avery, som er en rådgivende ingeniørvirksomhed, som laver alt fra byggeri til fødevareteknologi og så energi og transport, som er det, jeg sidder i. Jeg sidder og beregner og laver modeller for sådan noget som f.eks. solcelleparker og vindmølleparker og undersøger, om vi kan putte det på vores elnet her i Danmark. Jeg har læst diplomingeniør i elektrisk energiteknologi. DTU har givet mig sådan den grundlæggende viden for det, jeg skal bruge for at kunne være på arbejdsmarkedet. Og så har den givet mig måden, hvorpå man laver projektarbejde, så man både kan finde ud af at samarbejde teknisk med folk, men også have det her gruppearbejde, som er rigtig vigtigt, når man er ingeniør. Den største udfordring for mig, det er, at elektrisk energi er der rigtig stor udvikling for. Så i forhold til DTU og gymnasiet, hvor som helst, hvor, når du studerer, hvor der er et facit, så står vi rigtig ofte med opgaver, som er helt nye, og der enten kun er få mennesker eller ingen, der ved noget om, og vi selv skal komme med facit. Det er også det, der gør det mega spændende, men det gør det også værre, fordi du har ikke på den måde nogen at læne dig op af, som man har på studiet. Det vigtigste for mig i mit arbejde, det er, at der er gode kollegaer, og der er et godt miljø på arbejdspladsen. Der skal både være plads til det tekniske og arbejde, men der skal også være plads til det sociale. Gerne både ude og på arbejdet, men det, så længe at der er en form for fællesskab. Noget, jeg gerne ville have vidst, inden jeg startede på DTU, det var, at man behøver ikke at være den bedste til alting. Du kan sagtens være den bedste til alting, men man behøver ikke presse sig selv. Det handler også om at have det sociale fællesskab og nyde og studere og virkelig vide, at det her er det fedeste, man kan gøre.